Det at temperere chokolade er faktisk en kunst helt for sig. Det er meget vigtigt, at man er meget sådan tro over for de her temperaturer, som man hele tiden har med at gøre. Dem skal man respektere hele vejen. Vi starter med at dele chokoladen i to. Den ene del, den varmer vi op til lige omkring 50 grader. Så har vi i den anden skål en usmeltet del, altså helt almindelig rå chokolade. De to ting skal vi have til at smelte sammen. Jeg vil så vise, hvordan jeg stille og roligt kommer noget af den 50 grader varme chokolade op i den usmeltede del, og de så smelter sammen, og sammen ender med at være på en arbejdstemperatur mellem 31 og 33 grader. Kig godt med her, for det er altså ikke bare lige. Hvis man nu ikke anvender en chokolade, som er sat af i små pasteller, så skal man bare få hakket sin chokolade fint med en savtakket kniv, og endelig sådan i rimelig lige store stykker. Det gælder om her, det er, at jeg skal have tempereret den her chokolade, sådan så den vil få det her lækre knæk, og det her blanke udseende, som man godt kan lide. Jeg har opvarmet sådan lige godt halvdelen af min chokolade. Det vil sige, for lidt siden, der var de her to altså fuldstændig ens. Nu er den her del, den er smeltet til sådan lige omkring 50 grader. Så rører jeg stille og roligt rundt. Når man tempererer chokolade, så kan det altså ikke nytte noget, man er utålmodig. Det er en god idé at bruge et termometer. Man kan enten vælge at simpelthen stikke et termometer ned i chokoladen. Det er en rigtig god måde at gøre det på. Eller også så kan man bruge et skydetermometer. Det eneste, man skal være opmærksom på, det er, at den måler overfladen. Så det er altså vigtigt at røre i chokoladen hele tiden. Lige nu er den omkring sådan lige knap 31 grader. Arbejdstemperaturen, altså den optimale arbejdstemperatur at arbejde med en tempereret mørk chokolade, den ligger lige mellem 31 og 33 grader. Så hvis jeg ellers bare kunne få de sidste klumper her til at smelte, så vil den sådan set være ok. Men jeg vælger lige at give den en lille smule mere af den varme, sådan så det smelter godt ud. Men vær forsigtig nu. Det er jo vigtigt for mig, at jeg hele tiden har noget flydende varm, 50 grader varm chokolade, som jeg kan hente hele tiden og varme den her del op med. Så det er altså lidt vigtigt, at man laver lidt mere, end man skal bruge. Det, der kunne være rigtig farligt, det var at få lyst til at varme den her. Og det gælder det altså om ikke at gøre. Hvis den bliver for kold, så skal jeg hele tiden hente noget af den varme del over i. Fire stykker, siger den nu. Så nu vil jeg altså meget gerne have de sidste klumper til at smelte. Og der kan jeg gøre det, at jeg kan fremme processen en lille smule ved at lige give den en mikro hurtig tur med stavblenderen her. Der skal ikke luft ind i chokoladen. Det kan den ikke lide. Men sådan en lille hurtig tur her skader ikke. Nu er det ganske få klumper, der er tilbage her, der ikke lige vil smelte. Tjekker lige temperaturen igen. Den må ikke overstige 33 grader. Det er det eneste, jeg hele tiden har i mente.
overstiger den 33 grader, så kan jeg risikere at få fat i de her dumme krystaller, altså dem, som gør, at chokoladen ikke vil størkne. Den vil måske efter lang tid gerne størkne, men så vil den ligesom trække hvide streger op og ikke være særlig lækker at kigge på. Og det er jeg jo ikke interesseret i. Jeg vil gerne have et blankt, fint udseende, som størkner hurtigt og som har det her dejlige knæk i en tempereret chokolade. Den her tempereringsproces, den gælder jo altså for både hvid chokolade og lys chokolade og mørk chokolade, så længe man arbejder med ægte chokolade, altså chokolade, hvor der ikke er tilsat noget fremmed fedtstof, kun kakaobønnens eget, nemlig kakaosmør. Nu er den i hvert fald flydende og fin, og de sidste klumper er lige ved at smelte ud. Tjekker vi den igen. Og jeg er fint tilfreds med konsistensen her. Og nu er den altså klar til, at man arbejder lidt hurtigt og går videre herfra. Måske vil man lave noget fyldt chokolade. Måske vil man sprøjte nogle små snirkler af det. Måske vil man bare overtrække et stykke marcipan. Herfra der kan man gøre lige, hvad man vil. Men man skal ligesom være forberedt på det, man skal lave. Og inden jeg gør det, så vil jeg under alle omstændigheder altid lave sådan en lille test. Og det gør jeg med en palet. Dypper den ned i chokoladen. Slår kanten af her. Så det lag, der sidder på paletten, er tyndt. Og tørrer den af. Og så lægger jeg den her. Også selvom jeg har tempereret mange gange chokolade, så vil jeg altid lige sikre mig, at tempereringen er i orden, inden jeg går i gang med at overtrække, eller hvad jeg nu skal bruge den til. Så nu lægger jeg den her. Skulle den meget gerne inden for de næste par minutter hærde op og blive fin og fortælle mig, at den er klar til at overtrække med. Imens jeg venter på det, så kan det være en god idé lige med sådan et viskestykke at folde det sammen og stille min færdigtempererede chokolade på. Det isolerer ligesom lidt og sørger for, at min skål her ikke bliver alt for hurtigt kold. Skulle jeg nu komme ud for, at den alligevel bliver kølig, og det gør den, jo mere jeg står og arbejder med den, så har jeg hele tiden den her lune gryde stående med den stadig 50 grader varme chokolade. Og det jeg så ville gøre, det var at give den lige en kvart ske en gang imellem, så kan jeg holde min temperering gående meget længe. Og her kan jeg jo se, at den er altså størknet rigtig fint op. Efter et par minutter er den allerede blevet fin og blank. Så nu kan jeg bare se at komme videre i teksten her med alle de ting, som jeg gerne vil overtrække.